Ost. Ost. Mel. Ost. Pizza. Lis. Velkommen hjem. Ost. Bo. Ahmed. Mel. Ost. Kan du høre det? Ost. Pizza. Mel. Siger Bo. Ja. Ja. Og ost. Ost. Siger Ahmed. Ost, siger Bo. Jeg har også valgt at inddrage en af de nye undervisningsmaterialer med Bo og Lis, og de er fysik. Det er for dem, der kender det, en introduktion til de vigtigste grundbegreber for folkeskolens fysikundervisning. Her er Bo og Lis. Bo og Lis. Bo og Lis har fysik. Nu skal vi lære om tyngdekraften, siger hr. Niels. Hvad er tyngdekraften? Tyngdekraften er ned, siger hr. Niels. Det her er ned, siger hr. Niels. Det er tyngdekraften. Ned. Den her vej er ned. Ja. Køge er den her vej. Køge er godt. Godt med køge, siger Bo. Så er det John. Op og ned og hænder op. Op. Siger John. Hvad mener du? Siger han ellers. Jeg ved det ikke, siger John. Jeg vil bare være med. Jeg vil bare være med. Op. Ret op, siger han ellers. Det var den tyngdekraft. Nu skal vi lave forsøg med strøm. Vi skal bruge mælk og honning og en stikkontakt og strøm. Nu har vi strøm og mælk. Dejlig mælk med honning, siger hr. Niels. Kom her, Lis. Nu er du frivillig, siger han. Du skal have strøm. Jeg skal have mælk.
Lis har matematik. En kort introduktionstekst til matematikundervisningen fra folkeskolens 2. klassetrin. Her er Bo og Lis. Bo og Lis er i skole. Her er herr Niels. Herr Niels er lærer. Vi er i skole, siger herr Niels. Vi skal regne, siger herr Niels. Herr Niels er lærer. Jeg kan alle tal, siger han. 1 og 2 og 3. Siger herr Niels. Det er tal. Så regner vi, siger herr Niels. 1 er 1. 2 er 2. Hvad er 1? Det er 1, siger herr Niels. Hvad med 2? siger Lis. Det er 2, siger herr Niels. Hvad så med 1? siger Lis. Det er en so, siger herr Niels. Mel plus ost plus pizza lige med pizza, siger herr Niels. Ja, hvad? siger Lis. Hvad er nu det? Mel, siger Bo. Ja, siger herr Niels. Og ost. Mel og ost og pizza, siger Ahmed. Det er lige noget fra mig. Ahmed er etnisk. Pizza er hvad? siger Lis. Hør her, Lis, siger herr Niels. Herr Mel og herr Ost møder herr Pizza og bliver til pizza. Ikke også? Det er en so. Hvad er pizza minus pizza og minus ost, siger herr Niels. Det er nemt, siger Bo. Det er mel og pizza. Og ost, siger Ahmed. Mel og ost og pizza, siger herr Niels. Hvis Lis har 3 ål i den ene hånd og 2 ål i den anden hånd, hvad så? siger herr Niels. Så Lis en so, siger Bo. Ja, siger herr Niels. Det er hun. Herr Niels er klog. skal høre her. Fordi det er festival, og fordi Bo og Lis den så koncentrerer sig meget om at give en holistisk og fuldgyldig undervisningsmateriale system, så har vi valgt at tage lidt seksuel undervisning med til jer i dag.